Når et beløb er steget med en bestemt rente i et bestemt antal terminer, og den optjente rente løbende bliver tilføjet til det oprindelige beløb, kaldes det kapitalfremskrivning. Et eksempel kunne være, at man sætter 100 kroner i banken til 6% rente om året, og vil regne ud, hvor mange penge man kan hæve efter 10 år. Kapitalfremskrivningsformlen er lig med startkapitalen gange parentes start 1 plus renten parentes slut i ente. Kapitalfremskrivning bruges, hvis man sætter penge op eller låner penge, og faktisk alle steder, hvor der skal beregnes renters rente. Kapitalfremskrivning bruges også inden for begrebet inflation, som er en måde at vise på, hvor meget varer og tjenester i samfundet stiger i pris. Startkapitalen er det beløb, man starter med, f.eks. 100 kroner. Termin er antallet rentetilskrivninger, der kan sagtens være flere terminer på et år. Rente er det, man tjener ved hver termin, altså det, man får i afkast. Slutkapital er det endelige beløb, man har indtjent. Slutkapitalen findes ved at sige startkapitalen gange parentes start 1 plus renten parentes slut i ente, hvor n er antal terminer og renten er angivet i decimaltal. Startkapitalen findes ved at sige slutkapitalen over 1 plus renten i ente. Renten findes ved at sige slutkapitalen over startkapitalen 1 over ente minus 1. Og til sidst findes terminerne ved at sige ln slutkapital over startkapital divideret med ln 1 plus renten. Lån er et lån, hvor der betales et fast beløb på hver terminsdel, som skal dække både renter og afdrag på gælden. Y er ydelsen, som det er det beløb, der betales per termin. Giver hovedstolen altså det fulde beløb for lånet. N er terminer de antal gange, du skal betale på lånet. R er rentefoden, det vil sige renten på lånet per termin. Hovedstolen beregnes på følgende måde. Ydelsen gange parentes start 1 minus parentes start 1 plus renten parentes slut i minus ente parentes slut over renten. Antal terminer findes ved at sige minus log parentes start 1 minus hovedstolen gange rente over ydelsen parentes slut over log parentes start 1 plus renten parentes slut. Ydelsen findes ved at sige hovedstolen gange renten over minus 1 minus parentes start 1 plus renten parentes slut i minus ente. Hvis man ikke har renten på et annuitetslån, må man prøve sig frem med, at forskellige renter indtil formen passer, da man ikke kan isolere renten på et annuitetslån. Der er per år, og ydelsen skal betales per måned, så skal man først omregne renten til per måned. Da det er en kapitalfremskrivning, kan det ske med følgende formel. Hvis man skal have renten fra måned, siger man er måned lig parentes start 1 plus renten per år, parentes slut 1 over 12 minus 1. Eller generelt kan man sige, hvis man skal finde den nye rente, er ny er lige med parentes start 1 plus renten parentes slut 1 over i minus 1, hvor i er lige terminer per rentetilskrivning.